Nu vil jeg bevise topunktsformen for en potensfunktion, som ser sådan her ud. A lig med log y2 minus log y1 divideret i log x2 minus log x1. Først så tager jeg 2 punkter ind i en potensfunktion, så det hedder y1 lig med b gange x1 i a'ne, og en, der hedder y2 lig med b gange x2 i a'ne. Så isolerer jeg b i denne her funktion, så b kommer til at hedde y2 divideret i x2 i a'ne. Nu indsætter jeg det her andet udtryk for b i den her øverste funktion. Så den kommer til at hedde y1 lig med y2 divideret i x2 i a'ne gange x1 i a'ne. Nu sætter jeg a uden for en parentes, så den kommer til at hedde y1 lig med y2 parentes x1 divideret i x2 i a'ne. Nu vil jeg have y2 over på den anden side, så jeg dividerer y1 med y2. Og derefter så logger jeg a ned, så den kommer til at hedde log y1 divideret i log y2 lig med a gange log x1 divideret i log x2. Og derefter så dividerer jeg hele det her stykke over på den anden side. Og så fordi det er en potensfunktion, så i stedet for at skrive det her, så må vi skrive a lig med log y2 minus log y1 divideret i log x2 minus log x1. Og det her skal lige være i parentes. Og så har jeg bevist det.